Hej og velkommen til endnu en gang. I dag skal jeg smage på denne her. Og bare roligt, det er ikke olie eller hvad det nu kunne ligne. Det er en genever. Det er endda en old genever eller old genever, som det man næsten må hedde på hollandsk. Eller gammel genever. Det lyder ikke så pænt måske. Min første tanke er, at den ser ikke gammel ud. Og det er også en moderne old genever. Eller en gammel genever. Og den er egentlig, den har en ret fed historie egentlig. Den startede i 2015, hvor fire hollandske udvekslingsstuderende sad i Sverige. Og den ene af dem havde taget en flaske Old Genever med fra Holland. Og så drak de den og blev fulde af rørstrømske og tænkte, hvorfor er der ikke nogen, der drikker det mere? Hvorfor glemmer vi vores traditioner? Den er så fantastisk. Jeg har også fået mange idéer i lignende situationer, men de her gutter, de formoder altså at føre ud i livet. De har skabt Kever Genever. Navnet har de fundet ved at slå op i en rimordbog og se, hvad rimer på genever, og det gør kever, og kever det betyder bille, eller også er det en form for bille, det kan jeg faktisk ikke huske. Og der er også en bille som logo på flasken. De laver den ikke helt selv. De har slået sig sammen med en master distiller fra Amsterdam, der hedder Arthur Kruid, som laver den for dem i tæt samarbejde med dem. Og det foregår på små copperpot stills, og han laver både selve grunddestillatet og maltvinen, og alt sker der. En old genever, eller en old genever, den er kendetegnet ved at indeholde en ret høj procentdel af maltvin. Og det er også tilfældet med denne her, som indeholder 22% maltvin. Men det er så også en moderne old genever. Skal vi bare smage på den? Den indeholder en halv liter på 38,7% alkohol. Og den står til 229 kroner. Ja. Jeg ved ikke, om det er til at se på videoen, men geneveren, den er gylden. Ikke mørkegylden, men let gylden. Næsen er utrolig rig. Vi får en lille smule, jeg vil næsten kalde det sådan whiskynoter, men meget mildt. Men der er en interessant syre, så er den lidt sådan træagtig eller egeagtig fylde. Og en dejlig sødme. Enebærne er svære at finde. Og ja, hvilke botanicals der indgår, det ved vi ikke, det bliver altså holdt hemmeligt. Men ofte, når vi taler genever, så taler vi enebær, lakridsrod, anis. Så jeg vil tro, at det også er en relativt klassisk opskrift her. Nå nej, der er en cyanrod i, som er en meget, meget bitter rod. Kender du måske fra Gens Tonic. På tungen får vi først en mild, nærmest lidt sådan mal, syrlig maltighed. En behagelig sødme, og den er egentlig meget, meget let først. På trods af, at det kun 38,7% alkohol, så er den utrolig blød og lækker i munden. I eftersmagen, så bliver smagen lidt kraftigere. Vi får nogle bitre noter. Jeg ved ikke, om det er en cyanrod eller lidt. Det minder mig lidt om sådan lidt træagtigt, lidt fadlæring. Men den er ikke lagret overhovedet. Men den får smagen af den her maltighed, som jeg synes giver en lidt frisk smag. Eftersmagen får vi igen en lille streg for sødme. Den er meget rund, meget let at drikke. Traditionelt så drikker man den rent, ofte til øl, altså som en lille sidevogn. Men hvis man ikke er så meget til at drikke det rent, så er den rigtig lækker med gingerbeer. Der foretrækker jeg en ikke alt for kraftig gingerbeer. Men den har noget sødme, som den godt kan slå igennem med. Og det er i hvert fald sådan, at hollænderne drikker det. Så hvis du vil være med til at udbrede en moderne form for gammel genever, så er Kever Genever et godt sted at starte, og med al den her interesse der for gin, så vil jeg også håbe, at geneveren også sliver lidt op. Så 0,5 liter old genever på 38,7% til 229 kroner, og vi har altid prisgaranti, så vinder den billigere, så matcher vi den. Det var ordene herfra. Hej hej.